kommer fra Florø Blomsterbutik, og jeg har nogle blomster til Melanie Hansen. Til mig? Ja. Ej, tusind tak. Fortsæt en god dag. Lige måde. Hvem har givet dig blomster? Det er bare min eks igen. Han kan simpelthen bare ikke lade mig være. Skat, jeg forstår altså ikke, hvorfor du insisterer på at have en pistol op i skabet. Jamen, det er jo for, at jeg kan føle mig sikker. Altså, jeg forstår stadig ikke. Altså, du havde brug for den, dengang jeg ikke boede her. Hvorfor har du brug for den nu? Fordi når du ikke er her, skal jeg selvfølgelig beskytte mig selv. Det er måske meget god mening. Ved du hvad, jeg bliver nødt til at løbe nu. Vi ses. Hej hej. Hej. Godmorgen. Godmorgen. Er du tidlig her, hva'? Ja, det er du også. God arbejdslyst. I lige måde. Kommissær Sofie. Ja. Vi har 21 år gammel Melanie Hansen. Ja. Skudt 2 gange under brystet. Hun blev fundet af en gruppe unge, som går på pistole. Sådan tit fra 3 til 4 timer siden. Okay, ja. Lad os se på det. Ja. Nå, men må vi se hende? Ja, lad os kigge på det her. Nå, hvad har du fundet? Jeg har fundet noget cigaretskod. Det er formodentlig for gerningsmanden af. Lad os sende det videre til forskning. Ja. Jamen, nu synes jeg bare så, at vi skal til om til hendes kæreste og informere hende om, hvad der sker. Hej. Hej. Vi kommer fra Københavns Kriminalpoliti. Har du lige et par minutter? Vi har bare lige... Ja da, bare kom ind. Må jeg komme ind, far? Ja. Tak. Du er Bjørn Jensen, Ja. og din kæreste hedder Melanie Hansen. Ja. Vi har fundet din kæreste lig ved Islev skole her i eftermiddags. Din kæreste, hun er altså blevet dræbt. Ja. Hun blev skudt 2 gange i brystet og blev fundet af 3 drenge. For fanden, det er sgu da hendes ekskæreste. Han lever ikke an, han er så fucking opsat med hende. Gerningsstedet for cigaretskåret. Se, DNA-profilen matcher. Det er sammen. Lad os gå ud for Skud ham nu! Pistolen Skud ham lige nu! Ja. Nej! Links! Han har fucking ret hende! Jeg har ikke gjort noget. Han tog alt fra mig. Men tænk på alle de gode minder med Melanie. Bjørn, smid den pistol lige nu. Du skal ikke synge lige så lavt som sammen. Smid den. Få din egen fra dig. Få